Velkommen til den her YouTube-video. I dag skal vi spille noget PlayStation, og i dag har jeg min fætter med. Jo, så vi skal spille noget PlayStation. Ja, så lad os bare komme i gang. Lad os tage noget New York. Og hvis det bliver lidt dårlig grafik, så må jeg undskylde. Men det er fordi, det er ikke lige så godt grafik, vi filmer med i dag, og så er det heller ikke særlig godt fjernsyn, vi filmer på i dag, men det er fordi, vi er ovenpå i dag. Det er en lidt grim bil, vi bruger. Men den er mega god. Den er sindssygt hurtig, den her. Når den kommer op i fart. Den er så hurtig. Den kører mega hurtigt. Og ja, vi håber bare, I nyder den her video. Og I må undskylde grafikken, men I må skrive, hvis I gerne vil se det her endnu en anden dag også. Ja. Fordi vi synes, det er rigtig sjovt at lægge video op til. Og vi synes, det er sjovt, at hans fætter skal være med. Ja. Hvis I også gerne vil se mere af det. Og vi spiller New York, og vi tager to lap. Og så hvis der er, så skriv, hvis I synes, vi skal lave flere videoer. Og så bare... Ja, så skriv, hvis der er noget, jeg synes, der skulle være bedre. Men nu er vi i gang. Vi er allerede oppe på 140 et eller andet i timen, mand. Vi bruger en mega god bil. Vi bruger en Nissan-bil. Ja. En Nissan Racer. Ja, det er de bedste biler, der er i spillet. Det er de bedste biler, synes vi. Men I må undskylde, hvis jeg kører lidt dårligt. Jeg skal lige vende mig til det her, fordi at vi spiller på en PlayStation 2. Ja, fordi det er den eneste PlayStation, vi har det her spil. Og vi har lige lyst til at lave en video. Mig og mine fætter Lasse. Ja. Eller, så er det nu er jeg jo hans fætter, så og jeg hedder Mads. Lasses fætter. Han kommer vist også til at lave videoer sammen med en, der hedder Jesper, tror jeg. Og mig og Lasse, vi kommer nok også til at lave flere videoer i dag. Men det er ikke sikkert, at de bliver lagt op i dag. Men vi kommer sikkert til at lave nogle fodboldvideoer med jer i dag. Ja, måske. Jeg ligger allerbærst. Det er ikke særlig godt. Men det er jo lige meget, hvad for en plads jeg ligger på. Bare jeg kører godt, og I nyder videoen. Og så skal I huske at like og subscribe. Ja. Han kører. Og I må gerne skrive i kommentaren, hvis I kender det her spil, eller hvis I mere af det her. Ja. Og så det sidste, så viser vi jer nogle spil, og så skal I skrive i kommentaren, om det er nummer 1. Altså så forklarer vi, om det er nummer 1 eller nummer 2, eller sådan noget, hvis at det er sådan et spil her. Jeg tænkte, vi lige ville lave den her video. Vi kommer nok også til at lave en video i dag måske. Vi har sådan en lille fjernstyret bil med nogle flyvehop. Det kommer vi nok også til at lave en video af i dag, hvis der er. Det kan godt være, ja. Vi kommer til at lave måske mange videoer i dag, fordi at det er sjældent, jeg er herovre. Og så tænkte vi ville lave nogle videoer nu, hvor der er en ny med i hans video. Og det er så længe siden, at han har lagt video op. Ja, det er 1 måned siden eller sådan noget. Det står der i hvert fald på min seneste video. Men det er også oppe ved mig. Det er inde ved mig, men og hvis I kan høre nogen andre, så er det vist min kusine, der sidder og det er spil. Det er nok et dumt sats det her, fordi at vi har ikke så mange subscribers og abonneringer. Men hvis vi runder de, skal vi sige 10 likes, så laver vi en Crossbar Challenge video. Ja. Hvis I giver 10 likes. Ja. Så håber vi kan komme til. Det tror vi i hvert fald. Vi håber, vi kommer op på de 10 likes, og så bliver der Crossbar Challenge video og andre fodboldvideoer. Ja. Hvis I vil det. Hvis I hellere vil nogle andre end Crossbar Challenge, så skriv det i kommentarerne, hvis vi får 10 likes. Ja. Det bliver fedt. Nu skal vi bare se, om du kommer op på en højere masse. Ja. Det er dårligt til at købe i New York-banen. Vi skulle have valgt den anden baner. Ja, men jeg tror, vi er næsten færdige med løbet nu. Ja. Desværre, I må også undskylde, det er sådan en lidt kort video. Men vi har ikke lige tid til at uploade, vi har ikke lige tid til at lave sådan en lang video. Men der kommer nok til at være mange korte videoer her i dag, vi laver. Og jeg spørger sikkert, hvorfor han er her i dag. Det er fordi, jeg holder fødselsdag fra familien. Så jeg har også fået nogle gode gaver her. Ja, og den her video, den kommer op i dag, altså lørdag. Men det er ikke sikkert, de andre kører. Det kommer an på, at vi lige har tid til at lægge dem op. Ja. Og der røg vi så. Vi fik desværre en sidste plads, men sådan kan det gå. Tak fordi I gad os med.
Husk at like og subscribe. Vi ses. Til Lasse Højgaard, men vi viser jer først lige nogle spil, som ikke er spil. Ja. Det her, I skal skrive nummer 1 i kommentaren, hvis vi skal spille. Hvis vi skal spille det, og så vi finder 3 spil, så vi skal vælge, hvad for et af dem vi skal spille en anden gang. Ja. Vi starter med... Og I kan bare skrive, hvis vi skal spille det der igen. Ja, vi starter med... Det var det, vi spillede i dag. Turismon 4, det er det, vi lige har spillet i dag. Men I skal bare vide, at der er meget bedre grafik på spillet, når vi filmer med noget andet. Ja. Men det, hvis I vil se det her som nummer 1 en anden dag, hvis I skal lave en video nummer 2 af det her, Ja. så skriver I nummer 1 i chatten. Ja. Hvis I gerne vil se Burnout 3 Takedown, hvis I gerne vil prøve at se det, så skal I skrive 2 I kommentaren. i chatten. Og så hvis I gerne vil se Graham The Auto 3, Altså GTA 3. det kan GTA 3 i, på PlayStation 2, så skriv 3. Og så håber vi bare, at I har nydt videoen, og I vil like og subscribe. Vi ses en anden dag. Ja. Hej. Vi ses, boys og beerman. Vi ses.